Ah, okej. Okay. Ja, men du är Bengt, Ska du med och äta nu? Ja. Ja. Vi går upp nu. Jag kommer in på trean. Jeg har ikke engang, man kunne bygge stationer.
Han har problemer med det derovre. Så vi kører igennem mennesker. Italiensk møde, der gør rundt på sådan en sted. Nej.